Jeg er så blevet nomineret af Sebastian Wølk. Og jeg nominerer Lukas Lyk, Jonathan Balthasar Stensgaard og Ask Urheim. Så dig. Jeg er blevet nomineret af Christine Nielsen, så jeg nominerer Emil Larsen, jeg nominerer Nicky, og så nominerer jeg Mikkel. Hvor er det helt Sebastian? Det var det fucking godt, det var så flot, mand. Fuck! Hvordan har du det? Varmt! Hallo! Det var fucking godt. Det var så godt. Stop! Jeg vil lige rette på din hår, bro. Det var fucking godt.